Hi, ja heter Abed. Jag ska starta med VUC i august. Men den här månaden jag kan inte få lån från kontanthjälp eller SU. Fordi jag ska starta med VUC i august. Jag kan godt lide att hjälpa jer och tjäna lite pengar. Och väska, jeres bil. Info och info. Hvis for eksempel, jeg skal væske jeres bil indenfor og udenfor, så den koster 100 kroner. Og hvis jeg skal væske jeres bil kun udenfor, så den koster 50 kroner. Så jeg skal cykle ud til dig og væske din bil, men jeg skal bare bruge din hæveslang. Ja, og Arvid han har også væsket min bil, og jeg kan kun sige, at han gør et rigtig godt stykke arbejde, så jeg håber, I vil bruge ham. Præcis.